Hej, mit navn er Eva Andrea Eriksen, jeg er psykolog og kognitiv coach. Jeg vil nu guide dig igennem meditationen Body Scan. Formålet med denne meditation er at skabe afslapning i din krop og dine tanker. Det vil altså være et åndehul for dig, hvor du kan slappe af. Meditationen tager mellem 10 og 15 minutter, og det kan ske, at du falder i søvn. Derfor er det en god idé at sætte en alarm, hvis du har en aftale efter meditationen. Du skal sidde eller ligge et sted, hvor du er uforstyrret, og hvor du føler dig godt tilpas. Nogle foretrækker at sidde, andre foretrækker at ligge. Det er helt op til dig. Det kan være rart at have et tæppe over for at holde sig varm. Du bestemmer selv. Sæt eller læg dig nu godt til rette. Luk øjnene eller fokuser på et bestemt punkt. Det skal være et punkt, som ikke bevæger sig, for dine øjne skal helst kunne også holdes i ro. Træk vejret dybt ind igennem næsen og ud igennem munden. Du skal føle, at din mave går ind og ud igen. Du kan eventuelt holde en hånd på din mave, så du kan føle, at du trækker vejret helt ned i maven. Hver gang du trækker vejret ind, trækker du også ro og afslapning ind. Hver gang du puster ud, puster du også spændinger, problemer og negative tanker ud. Træk vejret dybt et par gange i træk. Og for hver indånding du tager, bliver det nemmere og nemmere at trække vejret roligt og puste negativitet ud og trække ro ind. Du kan mærke, hvordan roen spreder sig fra dine lunger og helt ud i din brystkasse. Ud i alle dine ribben og alle dine muskler og alle dine celler i lungerne og i din brystkasse. For hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Det sker helt af sig selv, helt automatisk og uden besvær. Fra din brystkasse spreder roen sig ud i dine skuldre, ned i dine overarme. Fra dine skuldre spreder roen sig hele vejen ned i dine albuer. Ind i alle dine muskler og alle dine celler i overarmene. Og for hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Det sker helt af sig selv, helt uden besvær. Det eneste du skal gøre, det er at trække vejret. Og fra dine overarme strømmer og flyder roen ud i dine underarme og ned i dine håndled. Ind i alle dine muskler, ind i alle dine celler. Og for hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Længere og længere ud i alle celler og alle muskler i dine underarme. Både din højre og din venstre underarm. Det sker helt automatisk, helt uden besvær. Du skal bare trække vejret ned i maven. Og fra din underarm strømmer og flyder roen ud i dine hænder
hele vejen ud i dine fingre, helt ud i dine fingerspidser, både på din højre og din venstre hånd, fra din tommelfinger til din lillefinger. Og for hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Længere og længere ud i alle dine celler og alle dine muskler i dine hænder. Du skal bare lade det ske. Bare lad roen flyde og strømme ud i alle dine muskler. Ud i hele din krop. Træk nu vejret og nyd roen og afslapningen i din brystkasse, dine skuldre, dine arme og dine hænder. Giv dig selv lov til at være rolig og afslappet. Giv dig selv lov til bare at være her og nu og nyde roen. For hver indånding du tager, vil roen og afslapningen sprede sig ud i endnu flere celler og endnu flere muskler. Lad nu roen strømme og flyde fra dine skuldre, op i din nakke og ind i alle dine nakkemuskler. For hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Længere og længere ud i din krop. Du kan mærke, hvordan dine nakkemuskler løsner op, slapper mere af, og alle dine spændinger, som sidder i nakken, og måske også i skuldrene, kan du puste ud sammen med din luft, som du puster ud ved hvert åndedræt. Lad nu roen og afslapningen fra din nakke flyde og strømme ud i din hals, og fra din hals op i din hage og din kæbe. Du kan mærke, hvordan din kæbe løsner op og slapper af. Alle de spændinger, der måske sidder i din kæbe, kan blive pustet ud sammen med den luft, som du puster ud med hvert åndedræt. Det sker helt af sig selv, helt ubesværet. Du skal bare trække vejret. Fra din kæbe strømmer og flyder roen op i dine kinder, op i dine kindben, ud i dine læber, ud i din næse, dine øjne, din øjenlåg, op til dine øjenbryn og hen over din pande. Og for hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig ud i endnu flere muskler og endnu flere celler i din hals, din nakke og dit ansigt. Du kan mærke, hvordan dine ansigtsmuskler bliver mere og mere afslappede. Det sker helt af sig selv, helt ubesværet. Lad nu roen og afslapningen sprede sig over din hårgrænse, ind over dit hår, ind i din hjerne og ind i dine tanker. Lad alle dine tanker blive mere rolige. Lad dine tanker blive langsommere på en behagelig måde. Lad nu denne ro sprede sig ud alle dine
celler i din hjerne og alle dine muskler i din hårbund. Og for hver åndedræt du tager, vil roen sprede sig endnu længere ud i alle dine tanker, i hele din hjerne og i hele dit hoved. Træk nu vejret dybt, helt ned i maven. Lad roen og afslapningen i din brystkasse sprede sig ned til din mave, ud i dine mavemuskler, ind i alle dine organer, ud på den anden side i din ryg, ud i alle dine rygmuskler, fra lænden og hele vejen langs rygsøjlen op til nakken. For hver indånding du tager, vil denne ro og denne afslapning sprede sig ud i endnu flere celler og endnu flere muskler i din mave, din ryg og i dine indre organer. Det eneste du skal gøre, er at trække vejret. Eventuelle spændinger i din mave vil du kunne puste ud ved hver indånding du tager. Og i stedet fylde din mave og din ryg med ro og afslapning. Lad nu denne ro i maven og ryggen vokse og vokse og blive større og større, så den helt af sig selv, helt ubesværet, strømmer og flyder ud i dine hofter, og fra dine hofter ud i din bagdel og ned i dine lår, både på forsiden af lårene og på bagsiden af lårene, ind i alle dine muskler og alle dine celler, fra hoften og hele vejen ned til dine knæ. For hver indånding du tager, spreder roen og afslapningen sig mere og mere. Lad nu denne ro strømme og flyde ud i dine knæ, dine knæhaser, i knæskallen, og derfra ned i dine underben, både på forsiden og på bagsiden, hele vejen ned til dine ankler. Du skal bare lade det sprede sig, denne ro, ud i alle dine celler og alle dine muskler, dine underben. Bare lad det sprede sig helt ubesværet. Og helt af sig selv flyder denne ro nu videre ud i din hæle og ud i dine fødder. Både på oversiden og undersiden af dine fødder. Hele vejen ud i dine tæer. Hele vejen ud i dine tåspidser. Det eneste du skal gøre er at trække vejret ned i maven. Nyd nu denne ro. Nyd denne ro, der nu er til stede i din mave, i dine ben, dine fødder, dine skuldre, din brystkasse, dine arme, dine hænder, dit hoved og dine tanker. Nyd at være til stede i denne rolige og afslappede krop.
Nyd at være til stede her og nu. Giv dig selv lov til at være til stede lige nu. Giv dig selv lov til bare at være. Jeg vil nu lade dig være alene med din ro og din afslapning et minuts tid. Nyd dette minut. Træk nu vejret ned i maven. Og læg mærke til den ro, du har nu, din krop og dine tanker. Vid, at du kan vende tilbage til denne ro, og forhåbentlig vil du bære roen med dig, når du er ude af meditationen igen. Vend nu langsomt tilbage til rummet, du er i. Gør det i dit eget tempo. Du kan eventuelt starte med at bevæge dine tæer og dine fingre lidt, og derefter langsomt åbne øjnene. Velkommen tilbage fra denne afslapningsmeditation Bodyscan. Jeg hedder Eva Andrea Eriksen. Jeg er psykolog, kognitiv coach, og jeg håber, at du nød min meditation.